fuck det lort. Hvad sker der, mand? Alt er aflyst. Vi har taget vores ven Joe med til USA, og alt er aflyst. Vi er ikke sure på hinanden endnu. Vi har lovet hinanden ikke at blive sure på hinanden. Hej det. Ja. Det er der heller ingen grund til. Ikke? Hvad siger du til det hele? hele? Vi har lovet hinanden ikke at blive sure på hinanden. Ja. Men hvad med at filme mig, Joe? Hvad har været det mest nederen ved at være med os på turen? Med plutonium. Stop med film. Knigen har vi danske på knæ. Hey, how are you doing? Oh God, do you have a second? Yeah, I'm with Halshug and we're trying to figure some shit out, like, soon, so. We're in Philly, but the Pittsburgh show is looking sus and the Cleveland show is, like, canceled. So, yeah, so, okay. Okay, cool. I'll see you in a minute. Thanks. He said he'll just call us right back. He's, like, at work. Alright. He just got back to me. He says, show is still uncertain as of right now. There are no bands and no PA at the Rock Room. Okay, cool. I gave Greg a bunch of contacts for elsewhere to do the show since it wasn't coming together here. He just asked me to do anything for them tomorrow. Worst case scenario, I'll get you guys pizza and you can stay with me. Yeah, that's worth a fucking 5-hour drive. Yeah. Like 7. 7-hour drive. Okay. It's 5 hours not with no bad. traffic or stops. Yeah. So it's like Okay. it's like 5 hours of driving, That's 7 Chicago. hours of travel, That- basically. Okay, that So- that clears it up pretty good. That Yeah, it's yeah, not gonna work. No. Let's hear back from Taib because maybe for some reason Chicago is going to be like crazy good. We can But that's a long... because yeah, it's like Shit, ass. 2 tanks of gas each way. Exactly. So it's like 120 each way. Yeah. And Plus- yeah. That's 240 plus road tolls, Yeah, right? yeah, which It'll be aren't like like too crazy, but yeah. It'll be Plus- like plus 300 plus. Van driver. Yeah, that's a lot. Gear. Yeah, van driver and gear. I guess is like we have that for the week either way. Yeah. Yeah, I think Mike's gonna try to figure something out with Greg about that if you guys end up canceling like a couple dates and I don't end up driving because it's like maybe if we're just like staying. Go back to New York. Yeah, if we do that, then like that's cool because the van and the driver aren't, or the van and the backline aren't being used. But like, I took like 2 weeks off work, so Yeah, like for sure. I'm Yeah. so fucked. Like, No. so I think like But that's worst not- case scenario, Mike's just gonna shake down Greg and be like, you need to pay Anya's rent. Like, Nå, nu er det klar med Mike. Jeg siger Mike Nielsen. Det var der 2 shows. Mit stykke i aften. 2 andre shows. Ja, og uanset hvad vi gør, når vi kommer på dem, så får vi ikke nogen penge. Nej. Det bliver lortet show. Ja. Nu tror jeg, jeg ender på at høre rundt. Ja. Fuck det, mand. Det er sådan, det er altid sådan bag efter den her slags ting. Så begynder det sådan at sådan, den der tvivl, man har haft, og de der ting, som der har været sådan, okay, lige præcis, som begynder bare at give mening, og komme sammen, sådan, ja, fuck, det var, ja, shit, mand, det der sådan, den der sådan bekymring, den havde fandme en årsag, ja. Sådan, der var mange tegn, man, hvis man bare lige havde læst dem lidt klarere, lidt dummere, eller sådan lidt bedre, så havde man ikke stået i en dumme situation. Jeg tror, vi er blevet forblændet af ideen om det. Ja, jeg var fandme skeptisk langt den ad vejen. Ja, og Mads var også i tvivl helt op til skulle afsted. Ja. Der var bare et eller andet ved det, der føltes galt på en måde, ikke? Og sådan, man ved bare ikke, at man er sådan et overbekymret, forsigtig Esbeløv, eller om det er sådan, at grundet i virkeligheden, man skal fucking noget af
godt feeling omkring ting. Nu står det her, man med fucking håret ned ad nakken. Har du set det? Ingenting? Nej. Jeg er helt numb. Det er glad. Ja. Vi kan ikke gøre noget. Altså. Vi kan ikke fandme gøre det, bare leve i. Det betyder ikke nok for nogen. Leve i. Det er en ubetydelig lille dansk bane. Ja, det kunne jeg ligesom hele tiden vidste. Det er ærgerligt, men det er... Så meget gør vi det. Stadigvæk sådan det der skal til, for at man sådan får sådan en tryghed og selvtillid i det. Det var sådan... Ikke engang det, også bare sådan, min selvtillid, bare tryghed, bare sådan, at det hele det nok skal gå, og det nok skal sådan, til at overleve det her lort. Selvfølgelig skal vi det. Nu har vi et sted at være. Ja. Der er en koncert i aften, og der spiller i morgen. Bare på ferie nu. Ja. Du må bare prøve at du skulle nok bare holde fast i den følelse af, at jeg har lyst. Det må jeg så sige nu. Ja, jeg siger bare. Det gider jeg slet ikke. Jeg gider slet ikke tænke på det. Jeg synes, jeg skal lade være med at tænke på de ting, og jeg bliver bare nødt til at være her. Og så er det bare sådan, det er bare sådan, det er. Det er sådan, fordi hvis man sidder og bliver nederen over det, så bliver det bare nederen for alle, fordi vi er i et lille rum, ikke? Og det er bare sådan, når man... Det er et bum. Kommer vi nok over. Folk gør, hvad de kan for at hjælpe os, ikke? Fuck, jeg håber bare, at vi fucking får et show i morgen aften, så vi får nogle penge ud af det, eller ej, og bare kan sådan... Jeg tror, vi har et show i morgen aften. Ja. Så bare spille sådan der 100% fucking sådan rigtig mand på den der. Det giver sådan en mening, at det fucking rykker. Jeg synes ikke, det gør noget, vi har det. Altså, jeg synes, det er ekstremt uroligende, at vi ikke ved, om vi har penge nok til at betale det, vi skal betale. Ja. Men det må vi ligesom bare fucking gøre på et eller andet tidspunkt. Du må bare se, hvor lang tid vi ligesom kan forhandle med Greg, og så vi kan indgå et eller andet kompromis. Ja, jeg tror også med de der penge der, som vi skylder for klæder, der tror jeg bare, vi skriver til dem sådan, hey, hvor halvdelen af turen blev aflyst. Er det okay, at du lige får de penge, når vi har de penge? Altså. Og så må vi simpelthen bare tage rundt i København og sælge plader til pladebutikker. Ja, så må vi fylde vores tasker op, eller betale for en kuffert, vi kan fylde lortet i, eller hvad fanden det er. Ja. Jeg tror bare sådan, vi skal bare have det her overstået. Jeg havde ikke samvittighed til at lade være. Nej. Hvis du ikke har været herovre, Joe, Ja. Så tror jeg, så havde jeg aflyst det. Ja. Så havde jeg sagt, jeg vil ikke. Jeg kan, det har jeg ikke lyst til. Ja. For jeg var virkelig sådan... Det er også måske fordi sådan, allerede nu, at jeg godt ved, at... Altså, jeg ved ikke, om det der roadburn, det sker. Nej.
Men sådan, at jeg ved med mig selv, at sådan, når det er færdigt, så har jeg ikke lyst til at spille det her musik mere. Altså, jeg har ikke lyst til at spille jeg har ikke lyst til at spille med de her bands. Jeg har ikke lyst til at spille med... Jeg har ikke lyst til at bo et sted, hvor der er fucking lort op på toilettet. Jeg har ikke lyst til at sove på gulv og sådan. Nej. Jeg er blevet for gammel. Jeg tror fandme også, det har været der. Hvis der er en Europa-tur, så er der altså bare sådan, endnu mere sådan, fuck det, men nu er der bare sådan, okay, så er det USA-tur. Så gør vi det bare. Fuck det. Så kommer man herover, så bliver halvdelen af turen afløst. Altså. Jeg tror måske også bare, at vi har haft en tendens til sådan at romantisere en del ting. Der er også en del ting, der er gået rimelig fucking smooth for os. Ja, vi har snakket op og sådan, at bare... Hvor vi måske ikke har været realistiske omkring, hvad vores forventninger og realiteterne er. Men det er jo også det der med sådan... At man kan blive booket til de vildeste ting. Ja. Festivaler og support-chancer og lave udsolgte koncerter selv og sådan nogle ting der. Og så kan man komme herover, og så er det bare sådan... Det er så ligegyldigt, alt hvad du har lavet. Du er bare ingenting. Altså. Og man kan stå dernede med alle sine t-shirts og stå og sælge sådan 1 eller 2, og så er der et band, der spiller lige efter en, som er sådan et fucking lorteband, men som folk bare synes er federe. Så kommer der 20 mennesker ned og skal have en af hver, ikke? Ja. Men jeg tror måske også bare, at vi har været sådan en af de bedre bands i Danmark og Europa. Ja. Hvor der måske ikke er så meget, altså godt med konkurrencer. Det er det jo sådan epicenter. Ja, det er jo det her, vi sådan... Det er jo ligesom her, alle bands bliver... Alle dem, der bliver store, kommer herfra. Ja. Store, som de kan sælge 1000 plader, flere tusind plader. Ja. Skal vi gå ned til de der Bad Breeding-spiller? Det står ikke bag filmen, det her, Joe. Nej. I morgen skal se det. Ja. Ham, der har den der. Eller så bare på. Jeg siger, hvad det er. New York! New York! I don't do nothing like this, but give it a guy. I may be gay though, I don't like those things. Hvor mange er der kommet med, som ikke spiller i band? Det er ikke én, tror jeg. Altså, c'est la vie. Kan vi bare fucking få det opstået? Skal vi til at gå? Jeg tror, det var ikke til at være nogen. Nej. Du må se ham der tror jeg kan snakke svensk. They say, is Donald Trump an intellectual? Trust me, I'm like a smart person. Hook me in! I would love to be a fly I could stand in the middle of Fifth Avenue and shoot somebody and I wouldn't lose any voters, okay? Yourself, what would you like to do? Donald Trump doesn't want to do anything. Driving. Get the fuck out of the van! Suck his cock! Suck his fucking dick! You were born, wanna be wild. When you climb so high, another gonna die.
with all wiener dog. Har du solgt noget, mand? Du sidder bare der og fucking smasker den hele tiden. Så er der stoffer. Ja! Lige om lidt, så kører vi til Philadelphia, som kun er 4 timer væk. Hvorfor kører vi til Philadelphia? Det er ligesom at køre til Aarhus fra København. Fordi at hvis vi skulle blive her, så i morgen, så vil der være 12 timer til næste show. Det er meget langt. Okay, 4 hours away. I got this. I'm gonna try to find some Adderall. I do this all the time. I never sleep anyway. I'm gonna try to find some Adderall. We're gonna go to Philly tonight. We're gonna stay in Raggy's house. He has mattresses and blankets. He's gonna go wash and dry all of his blankets right now for us. Wow, Raggy. He'll probably be up anyway. We'll probably get in at like 4:30 or 5. Sleep till like noon, and then Philly to Boston's like 4 to 6 hours. He's great. He's like, oh yeah, I'll be up, no problem. I'm happy to help. Yay! I'm so happy I don't have to do that drive tomorrow. Oh god. Anya, yeah. I'm gonna buy you a Philly cheesesteak sandwich. I don't eat steak. Red Lobster open at 4 in the morning. No. Thank you. Now, who wants to eat that shit at 4 in the morning? I do. Me? I do. After 15 beers. I want to eat that at 4 in the morning. What are you, some kind of fucking coward? Socialism. This is what socialism does. Nug barf juice. What's your last name? Nick. First name Egg. Last name Dog Barf Juice. Oh my god. Is that all piss? Holy shit. Turn it to the whole damn bag and go. Come on, won't you give it to me? Baby, traveling, baby. Some people like a golden shower. My girlfriend Kia, she posted on Instagram while we were here that she's actually trying to sell her underwear on the internet. That's great. That's how big we are. Damn. Wow. I hope that's not true. It's true. Don't you Selling think it was underwear a on the joke? internet is sick. It's really easy. Did Just you take do a it? picture of you. No, I've never done it. You take a picture of yourself wearing it and send it. Are you supposed to make skid marks in them? You don't have. I mean, it depends on the buyer. Okay, well. I bought used girls' underwear in a plastic bag in Japan. It's real. Jeg tænkte bare, det var meget fedt. Åbne vandet med et krav, og så giver sådan lidt plads. Så kan folk lige stå og tænke over, hvad fanden er det for en ting? We drove all the way up from fucking, what was it, Richmond today? It's pretty far, but we're here. Nice to be here. Seems to be a technical problem.
også i aften, det sagde de også i går, dem der sagde, da de sagde i stedet. Ja. Der skulle nok komme noget. Altså, jeg skulle se det, koncerter starter først kl. 10. Og det er fredag. Det kunne godt blive rowdy. Man kan håbe på, at det bliver sådan virkelig fucking rowdy, og de ligesom, altså Anja og Mike og sådan bare sådan for alle deres venner ud til det, ikke? Altså, kom nu. Ja. Støt. Giv os lige... Vi har brug for den her sidste gode. Ja. Sidste koncert. Lige end. Jeg skal ud og lave noget andet. Jeg har brug for at udføre mig nogle andre projekter. Det er nogle andre tror. Ja. Det ligner bare pløjer derudad og være virkelig god til det, men det er sådan... Jeg har gjort det i... Oh yeah, I'm about to eat all this fucking shit. Yes. Cheers. Cheers. You don't want any eggnog in that drink? Skål, man. I'll have some eggnog. I'll have some fucking eggnog. I'll get some eggnog. Put it in the bottle. Do you want it in the bottle? I want it in the bottle. What about your gross? It's gonna be this. Sidste show. The end. Yeah. I thought even Yanis had that kind of shit. Attitudes. Check it out. This thing of sake. This is what we're going to listen to wrestling. So you can have the new bottle. Zero bottles of vodka in the hands I know of I my have friends. half of ones, but you're going to the Excuse me, mail. sir. Anya, you were it. You got tagged. Other vodka.
gotta be nasty. Yeah. 2 more songs. show, jeg har været med til. Er du syg? Du var ude i pitten til sidst. Hvad? Jeg så det. Ja. Jeg skulle sige, det bliver nødt til det. Det har ikke været endnu. Fucking optur. Jeg har ikke været i pitten endnu. Skal vi være stive nu? Great set. You guys fucking killed it. Awesome. I'm glad you had a good time. Det var det? Ja. Det var det. Hvordan var det? Det var fedt. Det var sygt fedt. Jeg har lige stået og tænkt over det. Hvordan? Jeg har lige stået og tænkt over det. Hvordan? Det over for mig selv, faktisk. At det var halssuk? Det var det. Og jeg havde det egentlig fint nok med det. Jeg tænkte sådan, at jeg tænkte, jeg ville blive en lille smule sentimental. Det gjorde jeg ikke. Fordi det er det. Det var halssuk. For nu. Ja. Altså, vi aner ikke, hvad der kommer til at ske. Hvad laver Blackman? Nej. Jeg ved ikke, jeg har ikke så meget at sige, altså. Jeg er bare lettet og glad. Jamen, det er jo også. Jeg er glad, fordi vi gjorde det her, selvom vi havde alle odds imod os. Ja. Og ja, at vi bare har fucking spillet i 6-7 år. Som er meget, meget længere end de fleste punk- og hardcore bands nogensinde har spillet. Herovre er det bare en helt anden kultur og nogle helt andre forventninger. Ja. Som jeg synes, vi delvist har indfriet i aften, men også de sidste par dage. Og et fucking fedt renommé omkring vores band. Er du crazy, mand? Men det kan godt være, at det ikke har stor betydning i USA, men for os er det enormt stor betydning. Ja. Og vi har opbygget et venskab ud over det at spille musik. Det synes jeg næsten er det vigtigste. Det var altså, jeg elsker det. Jeg elsker det. Jeg har ikke lyst til at være med det. Men det er sådan, det var også bare smukt, og det var sådan der. Jamen, jeg har lige stået og kigget over byen, og så har jeg været sådan, og så har jeg tænkt det der sådan, det var det her, det var, det her. Og jeg havde tænkt mig selv, jeg havde tænkt en tanke, at jeg ville stå og kigge ud over noget, og stå og tænke igennem og blive ked af det. Det er jeg ikke. Jeg synes, det er godt. Jeg synes, det er smukt. Jeg synes, det er det helt rigtige sted. Det er rigtige sted. Altså, vi stopper herovre. Vi kommer herovre. Det er fucking fejl nede i år. Ja.
What? It was right there. It was, yeah. But now it's not here. Jeg elsker, at det er nogen, som tænker, nej, men hvis ikke I kigger om hjørnet, måske lærer den om hjørnet. Hvor er det fucking seriøst det mest heldige i verden, vi har fået os pas ud af den bil. Jeg håber ikke, du har noget liggende i den bil. Du har noget lidt i bilen? Intet liggende. Men lige nu så er bilen den er væk. Bilen er blevet stjålet. Vores bil er blevet stjålet. Eller sådan blevet... Bilen er bare væk, altså. Den er lånt, Mads. Men det er perfekt, at den er væk nu, fordi at der ikke er nogen af os pas derinde. Jeg er ligeglad. Og vi er færdige. Vi er færdige med den Jeg kan fandme godt tage et tog ud til lufthavnen i morgen. Hvor meget grej har I med, eller hvad? Det er... Shitheads in morges. The car is gone. The car is gone. It's gone. Yeah. Damn. What can you do about that? Nothing. I think it might be towed. No, Hillerson took it. What? Hillerson took the van. We were supposed to Uber back to Anya's. We were supposed to leave the gear here. That's what I told her like I should all the time. I think she's figured it out. Hillerson tog den af. Tilbage i 2010. Mathias Møllenbak. Ja. Der tog Mathias Møllenbak mig hen på Kellogg's Diner. Ja. Klokken 5 om morgenen. Sådan. Og vi skal på diner. Fuck, vi på diner. Skal vi lige slutte dag på en diner? Men hun tager hjem nu. Ja, det gør hun. Så kan vi få ekstra nøgle. Det er der ikke. Nej. Er der nogen Denmark! Yes! Yes. Anya, if we go to a diner now, can we like get in somehow? Diner? Yeah. What diner? Kellogg's. Kill eggs? Kellogg's Diner. It's open. Det er så open. It's always open. Det gør vi. Ja. Og ellers så drikker vi bare. Ja. Der er fire friske fyre her, der gerne vil på diner. Every day. Open 24 hours every day.